Velkommen til et lidt særligt afsnit af På Tur med Klang. Den her gang der tager vi ikke ud og sejler, men vil i stedet for fortælle lidt om, hvordan vi laver vores vlog. Og en vlog, hvad er det? Jamen vlog, det står for videologbog, altså en videodagbog. Og det er det hele er. Det er et indblik i, hvad vi går og laver, når vi er ude og sejle. Det hele startede med, at vi sådan set altid har filmet, når vi har været ude at sejle. Det har været små klip, som vi har kunne vise til familien, når vi kom hjem. Men så var det, at vi fik den her idé. Vi vil lave nogle film, som vi kan vise til andre, altså dele med andre, og som andre kan få glæde af forhåbentlig. Mest for, vores egen skyld, fordi vi synes, det er sjovt, men også fordi, at så kan andre blive inspireret, og så eventuelt lave noget selv, eller komme ud og sejle selv. Vores koncept har ligesom 3 teser. De her 3 teser, det er kvalitet. Vi vil lave videoer i så god kvalitet, som vi overhovedet har mulighed for. Det vil altså sige så god billedkvalitet og så god lyd som overhovedet muligt. Det skal være rart at se. Historie. Der skal være en historie i det. Der vil sige, vi viser et eller andet om et sted, vi viser et eller andet om en oplevelse. Og vi vil under ingen omstændigheder lave onkelvideoer. Og hvad er en onkelvideo så for os? Jamen en onkelvideo er lidt ligesom et levende lysbilledshow. Det er nogle billeder, man kan se nogen der sejler, og der er ingen historie i det, altså ingen handling. Det er meget sjovt at se, men i meget kort tid. Vi lader os selvfølgelig inspirere af alle mulige andre YouTubere. Og der er selvfølgelig sådan nogle som, Dellers, som alle følger næsten. Super professionel produktion, de har. Vi har Sailing La Vagabonde, som også er virkelig godt. Men derudover så har vi også nogle helt almindelige YouTubere, sådan nogle som Casey Neistat og Peter McKinnon, som vi følger, og så prøver ligesom at drage noget, og så suger vi lidt fra dem og lidt fra dem, og så prøver vi at lave vores eget. Vi skal ikke have en kopi af nogle af de andre, men vi vil være os selv, men vi vil gerne lade os inspirere af andre. Derudover så ser vi jo næsten alle de danske ting, som vi kan komme til at se, og se efter hvad der er derude på markedet. Så YouTube, det er super godt sted at se tingene. For at lave den bedst mulige kvalitet, måtte vi ud og investere i noget nyt udstyr. Det er klart, man kan gå ud og købe sig fattig i det aller dyreste udstyr. Men det vi gjorde, det var at gå ind på YouTube og finde ud af, hvad bruger andre professionelle vloggere. De ved, hvad der kan bruges, og de ved også, hvad der er til en overkommelig pris. Og hvad for noget udstyr har vi så? Jamen, hvis man har set vores videoer, så er man ikke i tvivl om, at vi har en drone. Dronen, den bruger vi til at lave de her sådan, flotte billeder, hvor man ligesom går fra den ene historie, og så laver man til en overgang over til en anden historie. Man kan ikke lave en video, der kun er med drone i vores øjne, fordi det er flot, men det bliver kedeligt at se på i længden. Når man flyver med sin drone, så skal man flyve i lige linjer, eller i nogle meget bløde buer. Man kan ikke lave videoer, hvor man laver sådan, og så kører man lidt sådan, og sådan, og sådan. Det er ikke til at holde ud til at se på. Videoer i bløde buer, det er det hele drejer sig om. Hvis du går ind på YouTube, så vil du se alle, andre vloggere, der har de her droner. Det er præcis det samme, de siger. Så gode billeder, som kan bruges til en overgang i en historie, eller til at underbygge en historie, og så nogle bløde bevægelser med dronen. Vi har selvfølgelig også GoPros ombord. Vi har 2 styks. Vi har den gamle Hero 3 Plus, og så har vi den lidt nyere 5. GoPro, rigtig smarte kameraer. De kan holde til alt muligt. Du kan gøre næsten hvad du vil med dem. Vi har vores op i masten, vi har kastet rundt med den, vi har smidt den ned under vandet. De laver nogle flotte billeder, men at lave en hel historie kun med GoPro, det er måske sådan lidt, fordi det der sker, det er, at
Altså siderne, de bliver simpelthen for runde, kan man sige. GoPro laver sådan noget fisheye, som regel ikke, og der laver man sådan en rund, og det kommer til at se mærkeligt ud. Så hvis man laver en hel video kun på GoPro, det skal man sådan ligesom tænke sig om. Selvfølgelig kan man godt, men vi bruger den som supplement til at ligesom, og som et actionkamera. Lyden på GoPro er heller ikke så god. Den her Hero, som vi har her, den har jeg monteret i en helt vandtæt kasse. Og der kan man overhovedet ikke høre noget. Lyden på 5'eren, den er noget bedre, men den er stadigvæk en lille smule rund. Den er ikke så blød og lækker. Men den kan godt bruges. Så har vi også et kamera. Det var faktisk det første kamera, vi købte. Og det er vores lille Sony Handycam, som vi kan bruge. Det kan stå klart, og så kan vi lynhurtigt tage det frem. Vi kan have det i lommen, og så lynhurtigt tage det frem og optage et eller andet, som sker her nu. Så det er det, vi bruger det til. Hurtige billeder, som vi lige kan kigge, og så lige filme det. Nogenlunde kvalitet, lyden nogenlunde. Det er ikke det bedste, men faktisk okay. Vores hovedkamera er et Canon 70D. Et kamera, som vi har købt, fordi det blev anbefalet af andre YouTubere. Det er nemt at gå til. Det laver nogle flotte billeder i HD. Oven på kameraet er der et røde VideoMic Pro. Og under kameraet er der et GorillaPod til at stabilisere kameraet. Ude på vandet, der er der vind næsten hele tiden. Og når vinden den går i mikrofonen, så lyder det sådan her. Og så kan man overhovedet ikke høre, hvad der bliver sagt, og desuden er det enormt irriterende at høre på. Så derfor skal man ligesom prøve at få sin mikrofon i læ, og derudover så kan man købe en vindhætte til den, så man reducerer den her vindlyd. For at lave de her fede billeder, så er lys super vigtigt, når man optager. Og heldigvis er det sådan, at når vi optager ude på vandet, jamen så har vi som regel solen til at lyse, og det er den allerbedste lyskilde. Så når solen er på, jamen så får du de allerfedeste billeder. Hvis du skal ud og gøre det på en gråvejrsdag, så er der stadigvæk rigtig godt lys. Hvis du skal optage om læ, jamen så bliver du nødt til at tænde for alt det lys, du har ombord, for at få nogle ordentlige billeder. YouTube er også det sted, vi går hen, når vi er i tvivl om, hvordan vi anvender vores udstyr. Inde på YouTube, der er der simpelthen så mange videoer om, hvordan ens kamera virker, hvordan man kan redigere, hvordan man kan gøre hvad som helst. Så YouTube, det er et sted, vi søger, når vi er i tvivl om et eller andet. Så ind og find det på YouTube, for der er det hele henne. Og optage offentlige steder og stå og tale ind til et kamera, det er utrolig grænseoverskridende. Men til gengæld så giver det et super fedt, livligt billede. Så det skal man endelig gøre. Det er rigtig godt. Nu er vi så kommet hjem, og nu begynder det sjove arbejde med at få lagt alle de her klip, vi har optaget, sammen til en god historie. Til at redigere bruger vi Sony Vegas Movie Studio Platinum 13. Det er et program, som man kan købe til en overkommelig pris. Jeg vil tro, at de er oppe i en version 15 nu. Selve programmet, det er let at gå til og har faktisk alle de funktioner, som vi kan bruge. Vi redigerer på selvfølgelig selve klipningen, vi redigerer på lyden, og vi redigerer på farverne på selve billederne. Når vi redigerer, jamen, så sætter vi cirka en time af til hvert minut film, vi laver. Så for hvert minut, der kommer ud, har vi brugt cirka en time til at redigere. Når man skal finde musik til sin film, jamen, så kan man sagtens finde det inde på YouTube. Det er helt gratis, og jeg skal bare sørge for, at man overholder de rettigheder, der nogle gange er. Når man nu er færdig med at redigere sin video, så kan man lægge den ud på internettet. Vi har valgt at lægge vores ud på Facebook og på YouTube. På Facebook, der er der virkelig mange danske seere, og på YouTube, jamen der er der rigtig, rigtig mange seere fra hele verden. Men det kræver altså, at du laver filmen på engelsk, og det har vi valgt ikke at gøre. Kan man tjene penge på det her? Nej, det kan man overhovedet ikke. I hvert fald ikke, når man kommer fra Danmark af. Det er fuldstændig umuligt. Der er simpelthen ikke nok seere til det, og du kommer til at bruge mange flere penge på udstyr, end du gør, hvad der vil komme af indtægter. Vi håber, der er rigtig mange af jer, der vil tage ud og filme det, I oplever i løbet af sommeren.
ud og lave en masse film, som vi kan se i løbet af vinteren og lade os inspirere af. Vi ses på vandet.